Velkommen til episode 1, del 2 af Costa Soto Glory. Jeg kom til at starte midt. Jeg glemte at stoppe ved halvleg, så det her det bliver en lidt kort episode. Hvad, dommer? Han skulle da fucking mega straffe! Jeg synes, det er ufatteligt, dommer. Og så dømmer han kun ned ved min egen ende. Tak, dommer. Fuck! Der var kampen lige ved at blive lukket og slukket. Lige før kampen den bliver afgjort. For helvede, lortehold! Det er lukket der. Jeg kan ikke nå at vinde det her skål. Hold nu kæft, dommer, hvor lidt fatter du? Nej! Nej, for helvede! En løgn! Det er bare løgn, det her. Seriøst, dommer, du fatter jo ingenting. Kom nu, jeg vil have en opgradering. Kom nu. Ja! We are the champion, my friend. Han så ned til mig, mand! Ned til mig, mand! No! Altså, jeg vil sige, det er egentlig fucking godt mål, det der. Weak food! Jo! Fuck! Sidste minut scorer vi. Nå, men det bliver til en opgradering i den her kamp. Men så må I have det, som I ser ud. Af helvedes det.